helt den overhovedet ikke kan se, men det er nok fordi den sidder helt oppe i toppen. Eller meget langt oppe. Nu kom. Det er en lille undsigelig fuglen, er der der. Ja, men... Den er godt nok fin. Den er så fin. Jeg tror, der er en nattergal. Den har de der... Nå.